Hvad er der galt med bilen, Sebastian? Er den ved at være god nok nu? Ja. Er den god nok nu? Kan den køre igen? Så kan Axel lige reparere sin bil også, ja. Hov, rolig. Stille og rolig, ikke også? Er det noget, der skal spændes også, Sebastian? Så, er I klar til at køre igen? Sebastian? Max, lige låne den. Skal jeg far have hammeren? Tak. Ja. Det er godt det der, Axel. Sådan. Sådan der, ja. Den skal lige strammes. Ja, strammes. Ja, bilen skal strammes, så den ikke falder fra hinanden. Det er nemlig rigtig godt lige der. Ja. Ja, du bakker lige bilen, ja. Så kan man nemmere komme til. Hvad var der galt med din bil, Sebastian? Bakker du bilen over til far? Goddag.